Ja, det er fordi du kan sige. Hvad? Du kan snakke lige så. Hvis den virker helt skør lige pludselig, så ringer vi til dig, så kan du snakke lidt. Det er helt fint. Så får du den i telefonen. Ja, jamen det er det, jeg mener. Så kan du snakke i telefonen med den. Jamen, jeg tror ikke, den Hun ser da skør, så meget, vil jeg ikke vil have den. hun ser da meget sådan, tilfreds ud, synes jeg egentlig. Ja, Vil du gerne have, men ved du hvad, det får du simpelthen ikke. Nej, den får du simpelthen ikke. Du er velopdragen. det er faktisk ret ofte, når jeg siger nej, og hun så, hvis hun er ved at tage et eller andet med kravler. Men jeg tror ikke, at det var... Nej, jeg tror, at det er så lidt. Jeg skubber til bagnanden. Lige se, hvordan det går med den plads. Den var bare lige oplagt nu, når vi ikke Ja, det kan jeg gøre. ikke indrettet noget. Det går virkelig småt. Men ellers så tænkte jeg i hvert fald umiddelbart det der med kommunen, og så sætte hende her ind om natten og klæde over. Ja. Altså det smarte er jo det der med, at hun bare skal i seng samtidig med en til. Jo. Det er så spændende. Hvor er jeg irriterende, hvad med mig? Det er ikke legetøj. Altså en gang hjemme hos os, og det er jo derfor, bordet er klistret Hvad siger sammen. Det er her for i virkeligheden ikke så længe siden. Der er gaffatape på. Nej, det er fordi, Marius han havde båret en hel masse brædder ind, som stod inde ved siden af bordet. Ja. Og så lige pludselig så væltede det simpelthen alle sammen, og så røg bordet ned og flækkede, og det var fuglen blev helt vildt forskrækket. Men altså, Det er da klart. men ellers det der med at skifte, det er bare en... Ja, heldigvis. Men han med Marius blev forskrækket. Men den, når den skal skifte bur, så er det jo bare en ny avis, og så eventuelt lige støvsugebur eller vaske det, man har lyst til. Det er lidt mere bøvlet at vaske det nu, ikke? Altså jeg har faktisk ikke vasket det efter det, fordi så støvsuger så støvsuger jeg det bare. Hvorfor er det mere så på grund af ja, fordi der er det gaffatape.